og velkommen til denne video. Jeg ved godt, det er længe siden, jeg har set mit ansigt siden sidst, men altså... Ja, jeg har bare ledet af at lave memes og sådan noget, bare sådan en små video ud. Nå, men nu synes jeg, I fik lov til at se mig. Så ja, lad os få gang i video. Og som I kan se i på teksten af videoen, så skal vi simpelthen smage underligt slik. Eller så i hvert fald slik, som jeg aldrig har set før. Og jeg har kun to ting, fordi jeg havde en tredje ting, men det er nogen bare væk. Jeg kan ikke finde den. Jeg lagde den nede på mit køkkenbord dernede. Jeg kan ikke finde den med. Hvor var min storsøster sådan? Jeg ved det ikke helt. Nå, men skal vi gå i gang? Ja, lad os gøre det. Og ja, forresten, jeg har åbnet tingene, bare sådan, så I skal stå og kigge på mig. Stå der og filme der med og åbne tingene. Nå, lad os gå i gang, fordi det, I er kommet for at se meget spiseligt. Nå. Vi starter med den første ting. Det her, det er... Sour Jacks. Så jeg gætter vel på, at det er surt, og det er grøn æble. Så Sour Witch Candy. Okay. Soft and chewy. Okay. Lad os se. De ser lidt sjovt. Det er lige sådan nogle små meloner eller sådan noget. Jeg ved ikke helt. Det ligner faktisk lidt. Den kan ikke rigtig fokusere på. Det skulle være med æblesmag. Lad os prøve. Det smager faktisk ret godt, det her. Det er sur, og jeg kan godt lide slik med æblesmag. Det smager rigtig godt. De her, de er faktisk meget gode. Det ligner faktisk det. Jeg har faktisk smagt sådan her, hvor det var det samme firma, men hvor det ikke var. Sådan her, det var formet som vandmeloner. De smagte dog ikke så godt, men de her, de smager godt. Ja, de her. Sour Jacks med grøn æble. De er lækker. Og så nummer to ting. Det er... Runs. Og hvad det er, det ved jeg ikke, men det ser ud til, at det er noget frugt. Lad mig se. Lad mig se. Okay, der er faktisk nogle forskellige forhold. Lad mig lige prøve at se. Vi kan starte med den her lilla en her. Jeg tror, det er greb. Lad os prøve. Det er lidt hård. Ej. Fuck, det smager dårligt. Det smager sæbe. Det smager af lugten af sæbe. Føj! Nu spiser jeg den ene. Okay, de er ikke gode. Jeg ser. Men dem er rigtig meget gode. Lad os se, hvad for en farve hiver vi op nu? Den er orange, så gætter jeg vel på den med appelsin. Lad os prøve. Den er med appelsin, det er faktisk meget god. Nok den bedste indtil videre. Ej, den er grim. Men hvem fanden putter sæbe i slik? Det skal jeg lige. Okay, hvad får I hed op nu? Lad os se. Nej, det er sgu en lille banan. Okay. Jamen, lad os håbe, det er en okay banansmag. Lad os håbe. Jeg er helt blevet i. Det smager af banan, men jeg kan i hvert fald godt fornemme, at det er banan. Men, ej, det er en dårlig banansmag. Nej, den her banan her, den er ikke god. Greb og banan er bare dit værste, så jeg kan se, hvad der er derinde. Nej, der er lidt rødt. Det ligner sådan hjerte eller sådan noget. Jeg tror, det er jordbær. Ja, det går. Ja, jeg tror måske, det er jordbær. Jeg så det er det. Jeg kan godt lide jordbær. Ja, det er jordbær. Ja. Jordbær, den er faktisk meget god. Så. Orange og jordbær, det er vist den. Og så er der en ting mere, og det er den. Så skal jeg simpelthen få fat på den. Ja, så den er grøn simpelthen. Hvad det? Det må så være æble, gætter jeg vel på. Nå, vi prøver. Det tror jeg, det er.
Jeg synes faktisk heller ikke, det er helt den. Den smager faktisk også en lignende til at se. Altså, det er da bedre end greb. Men runs, nogle af dem er gode, men det er banan og greb og en anelse af den grønne. Ej, den kunne de godt lige ændre, den smag der. Nå. Og så det er Sour Jacks her. De er faktisk også rigtig gode. Det, hvis jeg kunne give karakter fra 1 til 5, så de her de får 2, de her de får en 4. Ja. Så der smagte jeg lige noget mystisk slik, så jeg håber I kunne lide det, og så ses vi jo bare i næste video. Ses!